Felix, nu har du været hos os en lille uges tid. Hvordan er opstarten gået? Jeg tycker at det har gått riktigt gott. Nu har vi varit det är andra dagen på Marbella nu, eller i Estepona, och vi har haft två träningar, så det känns bra. Jag har också lärt känna många av grabbarna i laget, och alla har varit väldigt vänliga och tagit emot mig på ett bra sätt, så det känns som att det har varit en god start. Som ny spelare, er det ikke også en fordel for dig, at der er en træningslejr næsten lige med det samme, når man er ankommet til en ny klub? Jo, virkelig. Jeg kender, at det var veldig bra for mig med det her lägret, så jeg får lære at kende grabbarna endnu bedre, og hele klubben. Og dessutom får jeg dele rum med TK her, og så det er veldig godt at lære at kende nogen på det sättet. Er han okay at dele værelse med? Ja, end så længe er han stabil, så det er lugnt, det er bra. Og hvad med træningslejren hernede? Hvad er det, I skal arbejde på? Fordi det er jo den sidste af to, og vi nærmer os forårspremieren. Hvad er på jeres dagsorden for lejren? Ja, præcis. Det er bare to vekker kvar til Aalborg nu. Og Ove sa i dag, at det har været ganske tufft nu hittills. Men nu de sidste to veckorna kommer det være lidt mere fokus på taktik og teknik. Og få de rette detaljerna på plads inför restart på sæsonen. Så det er vel det, som er främst fokus på detaljer, og verkligen vara 100% redo för Aalborg, när matchen kommer. Og vel også i forhold til din egen rolle i forsvaret, I skal vel også øve jer i at få spillet jer sammen? Ja, såklart. Jeg kender til bra hur laget vil spela, og nu har jeg været med, som sagt, næsten en vecka på træningerne, så det känns bra för mig, og det er inga problem. Det känns som jeg har redan kommit in i det på ett bra sätt.